til sin egen familie. Det er Bølle. Hej! Hej, Ben. Når den er med sød. dig. Ja, du er fin. Var du en fin lille hund? Nå. Hej. Hvor... Er det lige... Se, det klør ham. Det klør ham. Se, Camilla. Nå. Det klør ham. Ja. Hvor er du dejlig. Hej. Hvor er du fin, hva'? Ej, hvor er de glade. Ja. Ja. Hej. Hvor er du dejlig. Hvor er du dejlig. Hva? Den her? Nej. Du er det. Ja, du er dejlig. Ja, du er dejlig. Nå. Er det rigtigt? Jeg vil gerne have dem alle sammen med hjem. Nej, den er her hyggelig. Hej. Det er ikke særlig godt Hvor er billede, du hvis jeg skal fin. mene det. Nej. Og den er 7 Er år du gammel. fin. Den er rigtig bounce. Ja, du er smuk. Du er smuk. Den ser sød ud. Hej med dig. Hvor blev du af? Hej. Hej, Pablo. Hej, Pablo. Hvor er den stor. Hvor er du fin. Du har da ødelagt dit dækken, Pablo. Sød ven. Lyst med siden Nå, til. der er lukket. Hvem har vi her? Der er også lukket. Der var en ret sød en herovre. Hej, smukke pige. Eller... hvor er du dejlig. Det er en blanding af en labrador, en schæfer og en malamut. Malamut. Hej, hvor er du Den er kun dejlig. 1 år gammel. Er du kun 1 år? Hej med dig. Det er stadig Hej, en smukke. Ja, dejligt. Du lugter lidt ud af munden. Ja. Hvad er du? Du er da ikke til at stå for. Jeg har faktisk mindre længe, end jeg lige har fået. Ja. Ja, meget. Nu kom den her, så den er sød. Nej. Den er skøn. Ej, hvor er du dejlig, Maja. Hej. Ej, hvor er du sød. Er der flere? Den ligger derinde. Hej. Hej. Hvor er du dejlig. Er du en lille baby? Er du en lille baby? Den kan ikke være gammel. Hej med dig. Med et halvt år eller sådan noget, tror jeg. Ja. Hej med dig. Hvor er du skøn. Hvor er du skøn, hva'? Hej, smukke. Hej, smukke. Nej, hvor er du dejlig. Ja. Hvor er du skøn. Hej. Er du en lille baby? Er der flere? Er der nogen hjemme her? Hvad har vi her? Tinka? Tinka? Nej, der er ikke nogen hjemme.